Personoplysninger behandles i flere af virksomhedens forretningsprocesser. I denne film vil vi komme ind på nogle af de forhold, vi skal være opmærksomme på, for at sikre, at vi overholder GDPR, samt hvordan virksomheden påviser overholdelse af reglerne. Når virksomheden modtager en jobansøgning, er det vigtigt, at ansøgningen bliver slettet igen, når rekrutteringsprocessen er afsluttet. Hvis vi gerne vil gemme en ansøgning yderligere, skal der indhentes samtykke fra jobansøgerne. Hvis ansøgninger printes ud, er det vigtigt, at de ikke ligger fremme, så uvedkommende kan se dem, og at de bliver smidt ud på forsvarlig vis. Når vi behandler oplysninger på personer, skal vi være transparente omkring, hvordan deres oplysninger bliver behandlet. Dette kaldes oplysningspligten. Lovgivningen har meget specifikke krav til, hvad personerne skal oplyses om. For at opretholde oplysningspligten over for vores jobansøgere, skal vi blandt andet oplyse dem om, hvordan og hvorfor vi behandler deres personoplysninger. For eksempel, om vi indhenter referencer, kigger på deres sociale medier, hvornår vi sletter oplysningerne igen, og hvem vi eventuelt deler dem med, samt hvad deres rettigheder er. Oplysningspligten skal også overholdes over for medarbejderne, og kan med fordel gøres ved at udlevere et dokument ved ansættelsen. Her er det særlig vigtigt, at vi husker at nævne, hvis vi kan overvåge medarbejdernes aktiviteter på deres PC'er, andet mobilt udstyr eller i virksomhedens eventuelle køretøjer. Hvis vi gerne vil offentliggøre billeder af medarbejdere på f.eks. hjemmesiden, sociale medier eller i markedsføringsmateriale, skal vi huske at bede dem om samtykke til det. Der er specifikke regler for, hvordan et samtykke skal udformes for at være lovligt, og der er krav om, at samtykket skal være afgivet frivilligt. Derfor bør samtykker altid være separeret fra ansættelseskontrakten, da det ellers skal opfattes som en forudsætning for at blive ansat, at man giver sit samtykke. Vi skal også huske at indsamle et samtykke fra en medarbejder, hvis vi gerne vil registrere eller oplyse andre, både interne og eksterne, om hvad vedkommende for eksempel fejler eller har af allergier. Fratrådte personers personoplysninger, som vi ikke længere har brug for, skal vi også huske at slette. Det kunne typisk være efter 5 år, jævnfør bogføringsloven. Oplysninger om kontaktpersoner hos kunder, leverandører og samarbejdspartnere skal også slettes, når der ikke længere er behov for at gemme dem. Vi skal være opmærksomme på, at vi kun registrerer oplysninger i fritekstfelter, som er relevante for samhandelsforholdet og ikke er af personlig karakter. For eksempel at vedkommende snart fylder 50 eller skal holde konfirmation, medmindre vi har fået et samtykke til det. Sletning af unødvendige personoplysninger skal sikres i alle virksomhedens fysiske arkiver, filer og systemer. Især e-mailsystemet kan indeholde mange ustrukturerede personoplysninger. Det er derfor vigtigt, at alle medarbejdere løbende rydder op i e-mails, og at der tages stilling til, om automatisk sletning af e-mails bør implementeres. For at virksomheden kan lykkes med at overholde GDPR, skal der udpeges en eller flere ansvarlige personer. De ansvarlige for GDPR i virksomheden skal etablere og vedligeholde en række dokumenter, som skal bruges til at påvise, at virksomheden overholder GDPR. Følgende dokumenter skal blandt andet udarbejdes: den lovpligtige artikel 30-fortegnelse, risikovurderinger på behandling af personoplysninger, databehandleraftaler, for eksempel med underleverandører af IT-løsninger, oplysningstekster til registrerede personer, politikker og procedurer for overholdelse af kravene i GDPR, for eksempel procedurer for håndtering af databrud og imødekommelse af de registreredes rettigheder, en databrudslog og en log over henvendelser fra registrerede personer, korrekt udformede samtykketekster. Udover vedligeholdelse af ovenstående dokumenter, er der nogle opgaver, som skal udføres løbende. Herunder blandt andet kontrol af, at databehandlere overholder de indgåede databehandleraftaler, awareness-træning af medarbejderne, sletning af personoplysninger, vi ikke længere har brug for, gennemførsel af generelle kontroller relateret til opretholdelse af IT-sikkerhed, for eksempel gennemgang af brugerrettigheder, backup med videre. Det er vigtigt, at virksomheden løbende arbejder med GDPR for at sikre overholdelse af lovgivningen.